Skal du se et genialt hack til din Harley Davidson. Hvis du kører med Twin Cam eller M8, så har du sikkert oplevet, at nogle gange kan være utrolig svært at finde neutral gearet. Men det kan den her lille dims klare. Den hedder Easy Shift. Prøv at se her en gang. Det tager jeg ikke andet end et par minutter at skifte. Lige en ring gaffel, i det her tilfælde 716. Løsner vi lige geararmen her. Skal vi se her en gang. Kan lige løsne med fingrene. Bum, bum, bum. Sådan der. Og så er den her med en lille skrue, hvor jeg har sat en lille smule Loctite på. Sætter jeg lige herned. Den kommer ned over geararmen der, sådan der. Og så strammer jeg. Hernede på siden, jeg ved ikke om du kan se det fra mine fingre, der sidder en lille bitte Umbraco skrue. Jeg giver en lille bitte smule Loctite. Så har jeg sådan en her, mere fordi det er nemmere. Så kan jeg lige nogle gange lige pille den her ud. Sådan der. Har jeg lige håndspændt, og nu efterspænder jeg lige med den her. Sådan der. En 8. del Umbraco, hvis du skulle være i tvivl. Og så tager jeg lige og giver gevindet her på den originale geararm en lille smule Loctite, og så drejer jeg den på plads. Sådan her, så er vi sådan set ved at være der. Nu har du verdens nemmeste neutral gear. Udover gearne også bliver dejligt bløde, så kommer du aldrig til at slås med hverken neutral gear eller gearskift generelt for din Harley Davidson gear. Og det her er jo en god farsdaggave. Det er jo farsdag, grundlovsdag, 5. juni i år. Så hvis du er kvinde, og du følger med her, så er det her bare en gave, din Harley egne mand vil glæde sig over. Den buede her, det er til M8, og den lige her til Twin Cam. Og du kan købe dem lige nok det her på linket i den her video. De er på tilbud i øjeblikket, og jeg lover dig, du bliver glad. Det tager et par minutter, og så er hele din køreoplevelse ændret til det bedre. Gør det. Vi ses.